Vi er Bros of the Universe, og vi vil lave en Q&A-agtig. En julespecial. Så hvad er din favorit julesang? Der er mange. Der er mange. Hvad er den allerbedste? Allerbedste. Det må være Engels remix. Det tæller. Okay. Ja. Ej, jeg ved det. Måske også Sebaks december. Det tror jeg faktisk. Det er sådan en lille sød verden, det ved jeg ikke. Rasmus Sebak i hvert fald. Nej, han er fed. Ja, han er tyk. Han er tyk. Okay, hvad er din yndlings julemad? Det må være flæskesteg i kartofler. Og pommes. Til det dessert også med, eller hvad? Altså julemad, der vil jeg sige det. Det er det hele, der. Ja, det er det. Altså jeg vil sige, risalamande, det er bare det bedste. Det slår alt, risalamande. Ja, jeg vil sige flæskesteg. Nå. Det er altså ikke til risalamande. Risalamande, det er fucking godt. Hvad er det dårligste ved julen? Eller det julestress, vel? Man skal nok købe så mange gaver. Ja. Og man får bruge så mange penge på gaver. Og det dårligste, det er at du skal bruge mange penge. Yes, okay. Ja. Jeg vil nok sige, alt det der julestress. Ja. Altså når man skal have julepynten op og handle ind. Ja, og løbe rundt, og man har travlt, og kan næsten ikke nå en skid. Det var det. Ja, det er sgu nok det dårligste. Skal der ske noget særligt i år til jul? Det samme som altid. Hvad er der mindre? Så ikke der er stor forskel. Nej. Nej. Ja, altså, der er noget, der hedder nytårsforsæt, så må der også have noget, der hedder juleforsæt. Ja, det er det. Det er der selv ikke. Der er jeg i. Nå, der er du ikke. Okay. Okay. Jeg tror ikke, der sker noget særligt med min jul. Det foregår som alle de andre. Det er roligt. Ja. Hvad er dit allerførste minde fra juleaften? Allerførste minde fra juleaften. Nej, et minde, det er jo sådan noget, man kan huske. Ja. Ja, okay. Så du kan ikke huske dit allerførste minde? Lige tager. Det var da dengang, hvor jeg var helt lille. Der så jeg med i hundekoen. Fordi jeg var dræt. Der så vi hundekoen? Ja, kæde. Den her kan jeg ikke huske længst tilbage til. Og det jeg nok kan huske, det var, at min mors kæreste, han havde klædt sig ud som julemanden. Og så en stor brønd, vi skal ikke have. Ja. Det er sådan et standard juleminde lige for alle. De fleste har oplevet det der. Hvad er det bedste ved julen? Altså med familien på gaver. Hvorfor gaver? Jeg tror det ikke. Det kan du ikke jule fra. Du kan ikke tage noget af de gaver. Begge gaver. Ja. Men det bedste, tror jeg nok, det er familiehyggen. Al den dejlige mad, man kan få lov til at spise. Det er også godt at skifte dig med sådan en dag. Ja, men der var aldrig nok af det. Der er altid til jul. Der er altid nok noget. Og især når der er så mange. Ja, hvad så? Ja. Hvad er den bedste gave, du nogensinde har fået til jul? Den er en Gameboy. En Gameboy. Det må det være. Det vil sige, det er så mange år siden. Min allerbedste gave, det tror jeg, det var. Det kan jeg jo. Jeg ved ikke, hvad det er den bedste gave. Jeg har fået så mange gode gaver. Jo, jeg tror, det var faktisk det her for 2 år siden, da jeg fik GTA 5 til Xboxen. Okay, det er ønsker mig. Det fik jeg i juleaften. Det var så fedt.
Jeg tror, det er min allerbedste julegave. Men jeg får garanteret en, der er meget bedre i år. Tror du ikke det? Du får ikke nogen gode julegaver. Du får bare sådan. Jeg får de allerbedste. Sådan er det. Hvad betyder julehøjtiden for dig? Hvem? Ja, det er en julehøjtid. Hvad betyder det for dig? Det kan være, at du går meget op i julehøjtiden. Ja, det er jul! Jeg går faktisk ikke særlig meget op i julehøjtiden. Altså alt det med nisser og sådan noget der. Jeg gider ikke have nisser på mit værelse. Jeg synes, det er fucking creepy, fordi når man så vågner om natten eller sådan noget, der sidder sådan en nisse, der bare stiger på en. Jeg får også godt meget rigtigt. Jeg gider ikke alt det der jule. Altså julen den er fin, jeg kan godt lide julen. Men alt det der julebønd, der skal op, og der skal være nisser overalt, og girlander, og jeg ved ikke hvad der er. Hvad? Ja, en nisse, den er fin nok. Hvis den sidder et eller andet sted, hvor man ikke kan se den. Altså, men ellers så synes jeg faktisk. Jo, julehøjtiden er fin nok. Hvor skal du fejre jul nu? Ja. Og hvem ellers? Ja, okay. Skal du også der kæresten ikke med? Nej. Ja. Is. Din halvbedste. Nå, okay. Okay, jeg skal fejre noget med min bedstefar. Sammen med min mor og min søster. Det er en hyggelig jul. Jeg vil drikke. Men jeg skal fejre den sammen med min bedstefar. Hvad ønsker du dig i år? Ja. Ønsker du dig Need for Speed? Ja. Hvorfor det? Fordi det lige kommer nyt. Okay. Det tror jeg. Jeg ønsker mig. Ikke så meget faktisk. Jeg ønsker mig sikkerhedsbukser til motoren, og sikkerhedsstøvler Det er en bruserserver. til motoren. Og så ønsker jeg mig en hjelm. Så har motoren lommen dog. Hvor har motoren lommen? Sikkerhedsbukser til motoren. Nå ja, det er jo så, hvis du server dig i bukserne, så går det ikke helt mere. Du fører bare lige motoren lommen. Ja, det kan man også. Ja, langt. Der var du det. Yes. Men jeg ønsker mig faktisk kun det. Det er det eneste ønske, jeg har. Jeg får altid have så mange ønsker til jul. Ønsker du ikke også Need for Speed? Jo, det sagde jeg ikke, fordi det kommer flere tanker om næste. Nå, okay. Det kommer flere tanker i går. Nå. Fordi jeg glemte det. Godt. Jeg glemte det før. Hvis jeg skulle ønske mig et eller andet super fedt spil i hvert fald. Nej, jeg vil ikke ønske. Jeg gider ikke lidt racebilspil der. Jeg gider ikke. Nej. Du gider ikke racebil. Det vil være, fordi der kan du også bil, og der kan du faktisk. Det er jo ikke race. Det er jo ikke race. Det er jo ikke noget, hvor det er et open world, hvor du kan gøre lige, hvad du passer dig. Ja, jamen det er stadig, hvor du kan gøre, hvad du passer. Det kan du ikke lidt. Tak fordi I gad sig med, og håber I kunne lide vores julespecial. Du var bare fast. Hvad er det? Og rigtig glædelig jul til jer alle sammen. Jeg håber I får rigtig god jul. Og vi regner med at lave en video mere til nytår. Det hedder også glædelig jul, godt nytår. Ja. Yes. Tak fordi I er med, og vi ses. Ses.